Hey, hvad så, drenge og piger? Her i dag, der skal jeg spille lidt den på GigaPP i MiniPP, hvis der bare er nogen inde. I MiniPP. Ja, der var vist sådan lidt rimelig mange. Så venter vi lige til at vente på dine modstandere. Okay. Ja, what's up? Wow. Nå, ja. Wow, hvordan kan jeg ramme der? Okay, jeg lægger godt nok også lige nu. Ej, dammit. Vil du have røren? Sådan der, det var bedre. Ja, man. You won, det hedder you win. Altså, jeg lægger games der. Lille stav, ikke? Jeg er en 2v2. Ja, okay, der sker ikke rigtig noget. Jeg holder den lige på pause. Så er vi i gang igen. Wow. Jeg vandt igen. Jeg er 57 kæder dræbte noget. Nå. Så er jeg i gang igen. Ja, jeg vil lidt bedre pauser, da I skal sidde og vente. Nej. Ikke der igen. Det er bare løgn. Okay, jeg glemte lige at starte der i den anden video. Ja, nu er vi i gang. Lige meget. Hey, dig der døde jeg lige før. Eller lige før. Fordi før der spillede jeg også lige, da jeg glemte lige i start. Jeg vandt. Nå, det er meget. Mathias Danmark. Så vi klar igen. Ikke. Ja, du skyder. Hvad? Ej, you lost. Okay. Sådan der. Ja, der kommer nogen. Nå. Ses. Og så er jeg i gang igen.
Ej, stop nu. Ej, okay. Jeg var heller klar der, okay. Und da. Nå, vi siger næste gang, efter den her runde, eller når den her runde er færdig, så slutter videoen. Det kan godt være, at jeg bliver ked af det. Eller, jo, ked af det, ja. Ej, jeg skulle lige tage lidt væk. Nå, ses.